Hej, velkommen til Ringgangsagenterne. I dag er vi taget til Maglebo ude på Amager, hvor vi skal... Ja, det der egentlig skal ske, det er, at robotterne skal på græs i dag. Vi skal have installeret 6 robotter, som skal køre rundt og passe græsset, så det er til glæde for beboerne. Så det er det, vi skal se i dag. Så vi skal over og hilse på William lige om lidt. Så følg med, det bliver rigtig spændende. Hej William. Hej Kim. William, han skal til at installere lidt robotter, som vi sagde. Så er det jo 6, vi skal installere herude, hvor de 5, de er på strøm. Og vi har en på solceller, som skal stå herover. Grunden til, at vi kører solceller herover, det er fordi, der er ikke noget strøm herover. Så William, han løser alle mine problemer, så du har fået en på solceller. Ja, så vi laver noget bæredygtigt, fuldstændig. Ja. 100% solcelle-anlæg. Den kører hele sæsonen, og så kører den bare på halvt, når der ikke er så meget strøm tilbage. Den kan tage 5.000 kvadratmeter. Det er ordentligt flat, jo. Ja, det er en del. Ja. Kan du ikke forklare, hvad er det der? Det her, det er en kabelplov. Ja. Her der har vi noget kabel. Det kører vi i, fordi robotterne de skal have kabler hele vejen rundt, ellers skal de ikke mærke, hvor de er henne. Nej. Og hvorfor er det, vi kører kabler? Det er det mest pålidelige. Yes, og det er vi enige om. Ja, fuldstændig. Så. Vi startede med William for 2 år siden med et par enkelte ejendomme med robotter på, og så har vi ellers bare kørt opad, og der kommer flere og flere, der tilslutter hvert år. Så ja. Nå, jamen, vi skal jo have kørt en tur med den der. Ja. Græsplæneklipper, vi har hos os. Det er jo selvfølgelig ikke dem, man kan købe ned her i Nyborg. Det vil sige, de kan også en masse andre ting. Sådan noget som fliseblækning her for eksempel er ikke noget problem. Den kan sagtens køre ind over fliseblækning og fortsætte på den anden side og klippe videre. En anden rigtig god ting, det er jo sådan noget som alt det her græs. For nu er det ikke set, at græsplænen har været lidt våd og så videre. Alt det her, det undgår man på sin græsplæne, fordi den bliver klippet hele tiden, frem for den bare bliver klippet en gang om ugen, som de fleste de gør. Så endnu en fordel ved at vælge en robotgræsplæneklipper. Grunden til, at vi anbefaler flere og flere af vores foreninger at få robotgræsplæneklipper, det er selvfølgelig et, så er det for miljøet. Du har ikke nogen transport frem og tilbage af store græsslåmaskiner. Du har ikke nogen larmende græsslåmaskiner, der kører en gang om ugen og slår græs. Det vil sige, der er heller ikke noget benzinforbrug. Vi kører ren strøm, og vi kører ren solceller. Det gode ved det også, det er, at der er ikke noget service for foreningen, og der er heller ikke nogen etableringsomkostninger. Det vil sige, at vi afholder alle udgifter i forhold til, at vi sparer selvfølgelig en mand, der ikke skal sidde på en græsslåmaskine. Så det er win-win for selve foreningen og for robotgræsplæneklippere. Det er win-win hele vejen rundt. Godt, nu har vi fået installeret kanttråd. Vi har fået sat alle robotterne op, så lige om lidt så, skal I gang med at få dem ud og køre alle sammen. Ja. Så det bliver jo rigtig spændende, men jeg har et kundemøde, så jeg vil køre videre, så jeg vil overlade William og Kasper til det sidste her. Og ellers så må I have en god dag. Tak fordi I så med. Vi ses!